Hvor gammel var du, da du flyttede hjemmefra? Ja, 17. 17 år. Boede du alene der? Nej, Nej, okay. Har du søskende, og har I kontakt den dag i dag? jeg har 8 halvsøsken, men vi har ingen kontakt, og nogle af dem er døde. Okay. Kan du svare på, hvorfor I ikke har kontakt? Da min far døde, var det ligesom, de ikke ville have mig med til begravelsen. Fordi de ville ikke oplyse. Jeg ringede til dem, hvor han skulle begraves hende. Og så fandt jeg selv ud af det, og tog op. Det var helt oppe i Helsingør. Og der så de meget mærkeligt ud, da vi kom. Så vi sad hver for sig, og så har vi egentlig ikke rigtig haft kontakt siden. Okay. Hvor gammel var du, da du fik dit første barn? 17 år. 17 år. Og hvor gammel var du så, da du blev gift? 17 år. Og 17 år. Der er sket mange år, da du hvordan var din skolegang? Gik du i lørdagsskole, eller blev du udsat for noget behageligt med hensyn til lærere, der måtte yde vold dengang? Ja, det måtte de godt. Jeg vil ikke sige, at jeg blev udsat for det, men jeg har set mange andre. Dine klassekammerater? Har fået øretæver og blevet slået. Jeg har engang fået sådan en lineal over fingrene, fordi min negle var sorte. Det var det første, hun gik op i. Det må man ikke have. En vikar engang, så skulle hun gå hele klassen igennem og se, om han havde sorte negle. Og jeg kom lige fra fritidshjemmet, så jeg havde ikke nået at få vasket hænder eller et eller andet. Så fik man sådan lidt rap over fingrene. Ej, hvor vildt. Ja, det var blandt andet, ikke? Og så skammekrog var der, hed det. Var det inde i selve klassen? Eller Ja, hvad så blev det? skulle man stå hen ved papirkrogen med ryggen til klassen. Det har jeg så heller ikke prøvet. Men jeg har prøvet at få nogle enkelte eftersidninger. Fordi jeg havde tyggegummi den ene gang, man måtte ikke have tyggegummi i skolen. Og den anden gang, det var fordi jeg kom til at skyde en elastik. Jeg skulle ramme ham foran. Så dukkede han sig. Og så røg lige op på kindene lærerinden. Ej, det var da også uheldigt. Ja, ikke? Jo. Hun var også helt på bagsår. Det var mig, for så jeg gjorde normalt ikke sådan nogle ting. Vel? Så. Hvordan var dit forhold til dine forældre, og hvordan har dit liv været efterfølgende uden dem? Ja, til mine forældre, det har været meget rodet. Det var, ja, hvad skal man sige? Det var meget sådan, de gik fra hinanden og var sammen igen, og der var meget alkohol. Og jeg var meget alene, og så har jeg boet hos min moster, og jeg har boet hos min mormor, og jeg har været på børnehjem og på svagebarnskoloni. Altså, jeg har været meget væk fra hjemmet. Jeg har aldrig haft sådan en fast, stabil. Hvor længe var du på børnehjem? Jeg var helt lille, da min mor prøvede at begå selvmord. Og det kan jeg kun svagt huske. Jeg ved ikke, hvor længe, indtil hun kom hjem fra hospitalet igen. Okay. Vi boede hjemme hos min mormor dengang. Der var min morfar ikke blevet gift endnu, nemlig. Og så har jeg været på... Jeg blev indlagt på hospitalet, fordi jeg tissede i sengen om natten. Men det gjorde man dengang. Ja, han er jo lille. Ja. Og der var jeg så lidt ældre. Jeg tror, jeg gik i 4. klasse. Og der blev jeg så sendt op i Nordsjælland et sted. Der tror jeg var 3-4 måneder. Det var ikke rigtig børn, men det var sådan noget... Børn blev sendt hen af sociale årsager, altså, fordi det ikke fungerede i hjemmet og sådan noget. Så. Ja, okay. Hvis du kan få ud af det. Ja, det kan jeg i hvert fald. Hvad er det største eller vigtigste, der er sket i dit liv, og hvorfor? Vigtigst, der er sket i mit liv, det er mine børn og mine børnebørn og mit lille oldebarn. Yeah. Det er faktisk det vigtigste. Det er det vigtigste. Det er mine største prioriteringer. Altså. Så. Har du nogle uddannelser, eller hvilke jobs har du haft, og hvad har de givet dig? Jeg er faktisk uddannet bogbinderske. Men det har jeg næsten aldrig fået brugt, fordi... Hvad går det ind under? Det er sådan tryksager, man sådan falser og lægger sammen og står ved nogle maskiner sådan med tryksager og sådan noget der. Så der er også en uddannelse, der hedder bogbinder. Den var 4 år, den her var kun 1 år. Okay. Og jeg arbejdede cirka 1 år efter jeg var uddannet. Der havde jeg lige fået mor jo.
Men jeg skulle meget tidligt op, og mor i vuggestue Ja. og kom sent hjem. Altså, man kunne ikke få halvtid dengang. Og sådan. Så det var for hårdt. Mor var altid syg, så tog jeg mor i vuggestuen, da hun var 10 måneder. Okay. Og så skulle mor få en som soldat. Og så fik jeg noget, der hed soldaterhjælp. Det var lige ingen gang til at leve eller dø af. Det gjorde vi så, ikke? Okay, ja. Så. Og så har jeg været på kontor, og jeg har været syerske, og jeg har gjort rent. Og så blev jeg uddannet som sygehjælper. Så det var jeg næsten 35 år, til jeg gik på efterløn, ikke? Ja. Og hvilke erfaringer har du fået igennem dit liv? Hvor står du nu? Er der noget, du ville kunne lave om, hvis du kunne? Noget, jeg gerne ville lave om, hvis jeg kunne? Ja. Nej, stort set ikke. Altså, jeg synes, jeg har gjort, hvad jeg kunne. Men selvfølgelig er der nogle ting, man altid vil synes, man kunne have gjort bedre eller anderledes. Ja. Jeg kan ikke sådan lige sige noget præcist. Sådan er det nok at blive gammel. Altså, man tænker tilbage og sådan noget der, ikke altså? Og man nogle gange har været for hård, nogle gange synes jeg også, at jeg har været for eftergivende og ikke rigtig turde sige fra og sådan noget, ikke? Så jeg var sådan den stille pige i hele min barndom, ikke? Altså, det var ikke den, jeg groede for at række fingeren i vejret og blive hørt eller skulle op til tavlen eller et eller andet, ikke? Altså, og det har nok fulgt mig lidt, fordi sådan noget med sådan at være i grupper eller personalemøder og sådan noget, brød mig ikke om. Det har ikke været behageligt. Nej. Jeg kunne ikke rigtig lide at sige noget i en stor forsamling, vel? Nej. Selvom jeg ville gerne, ikke? Altså, men ja. Jamen, tusind tak, mamma. Var det hele?